Det næste program, vi kigger på i serien om CAS-programmer, er Eigenmath. Eigenmath er et lille program, der kan køre under både Windows og Mac. Det er så lille, så man kan have det med på et USB-stik, og alligevel har det ret stærke faciliteter. Brugervenlighed er i nogen grad en vanesag og en smagssag, men de fleste vil nok finde det lidt vanskeligere at arbejde med end de andre programmer. Demonstrationen af CAS-programmerne tager udgangspunkt i en opgave, hvor vi skal bestemme overflade og rumfang af en pyramide. Pyramiden har kvadratisk grundflade, og de skrå sider har samme længde som siden i kvadratet. Sidelængden kaldes x. Vi kan beregne m ved hjælp af Pythagoras på den retvinklede trekant, hvor m og x halve er kateter og x er hypotenuse. Men i Eigenmath foregår indtastningen en lille smule anderledes, end vi er vant til i de andre programmer, for Eigenmath arbejder ikke med løse ligninger. Normalt vil vi skrive m i anden plus x halve i anden er lig med x i anden. Men i Eigenmath er vi nødt til at flytte x i anden over på den anden side af lighedstegnet, så vi får minus x i anden er lig med 0. Men lige med 0 skal vi ikke skrive. Vi skal kun skrive selve polynomiet. Det vi så kan få Eigenmath til, det er at finde rødderne i det polynomium. Ved at trykke pil op, får jeg indtastningen frem igen, og jeg skriver så roots, parentes, og går hen i enden af indtastningen, og skriver komma m. Jeg slår retur, og får så udtrykt løsningerne for m. Ligesom tidligere skal løsningen tilrettes manuelt, fordi både m og x er altid positiv eller 0. Så vi indtaster simpelthen manuelt den værdi af m, vi ønsker at arbejde med, en halv, og her skal vi bruge stjernetegnet for gangen. Der står 3 i en halvte, det er det samme som kvadratet 3, så jeg skriver sqrt 3 gange x. Jeg slår retur, og programmet viser mig ikke noget, men hvis jeg indtaster m, kan jeg nu se, hvilken værdi der er tildelt til variablen m. Vi kan beregne h ved at bruge Pythagoras på den retvinklede trekant, hvor h og x halve er kateter, og m er hypotenuse. For at finde en værdi af h, taster jeg nu h i anden plus x halve i anden minus m i anden. Og for et polynomium, jeg trykker pil op og beder mig få rødderne for h. Jeg går hen i enden af inputfeltet og skriver komma h, parentes slut, og jeg har nu to værdier af h. Og vi er ved at være igennem og klar til de sidste beregninger. H er lige med x divideret med kvadratet 2. Vi er ved at være igennem og klar til de sidste beregninger. Grundfladen er lige med x i anden. Vi skriver g og kan se, at vi har fået tildelt værdien g. De trekantede sideflader er lige med en halv højde. Højden det er m gange x. Og hvis vi vil vide, hvad værdien af det er, så kan vi skrive t. Det er en fjerdedel kvadratet 3 gange x i anden. Nu er overfladen lige med den kvadratiske grundflade plus 4 trekanter. Og lad os se, hvad det er. 1 plus kvadratet 3, det er hele gangen med x i anden. Rumfanget er lige med en tredjedel gange højden gange grundfladen. X i tredje divideret med 3 kvadratet 2.